kaster den tre gange den her gang. På syd. Fra nord. Og så fra vest. Så samlingerne, dem har jeg opad den her gang. Det er fordi, når jeg vender den i gryden, så vender jeg den halv gang. Så det der her, det kommer til at være på. Så lige for at den hæfter, for at vi lige kan få lidt kerner i bunden. Så giver jeg den bare lige en lille smule. Det er i stedet for at bruge fedtstof, og jeg ved ikke, hvad der er i gryden, så jeg måske lige bruge det lige